Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag viser jeg rundt ved en legeplads, og jeg har det. Så lad os bare komme i gang. Det her er det første legeplads. Jeg har nogle kedelige gynger. Og så har vi et stort legetårn, og så en drejer rundt ting. Videre til næste legeplads. Der er lidt herovre i. Og det er bare lidt babylegeplads. Okay, så starter vi. Vi har en rutsjebane. Den tager jeg ikke, fordi det regner lige nu. Og så har vi sådan en her. Også baby. Så har vi en gynge. Det er en meget lille gynge. Ja, og så har vi et matematiktårn, eller hvad det hedder. Så går vi videre til næste legeplads. Okay. Det er så den sidste legeplads af dem alle. Det er også der, hvor vi spiller rullehockey, hockey og alt muligt. Og det er også der, man træner. Så her har vi sådan en gåsted. Så har vi et løbested. Det her løbe. Så har vi et mål i rullehockey selvfølgelig. Og så har vi sådan en træne arme ting. Skal jeg prøve? Så er det bare meningen, at man sidder ned, men det er vådt. Og så har vi en ting herovre. Det er nok den sjoveste ting af alle. Så kan den dreje rundt. Og den kan vi godt prøve. Og så er det, hvor man træner kroppen frem og tilbage, så man også drejer rundt sådan her, igen, igen, igen. Ja. Så kan vi også, den tror jeg nok I kender. Ja, den kan jeg også prøve. Det er bare i stykker. Den virker ikke så godt. Nå. Og så tænker jeg, at vi skal prøve 2 ting mere. Herovre. Det har vi sådan en her. Den kan vi også lige prøve. Wow, jeg ser på at falde. Og så går man. Ja. Den er kedelig. Men man kan også stille sodavand her. Der og der kan man stille sodavand. Og så er det også her, her hvor vi holder loppemarked, der er loppemark hos os. Sidste år så havde vi en butik her. Gik herover. Ja. Og så det der fra nytår, det er ikke vores. Men det er noget, der opløser os i naturen, så. Og så har vi den her løbeting. Den tænker jeg også lige, vi skal prøve. Ja, den er også kedelig. Og så hernede, så lige der. Og der lavede jeg faktisk min første short. Nej, min anden short. Og det var, jeg er derude.
der gav den nogle likes. Så tak for det. Det fik sådan 50 likes. Og det tænker jeg var det for den her video. Tak for at I så med. Hej hej!